Halløj derude. Dagens afsnit det bliver et lidt drabligt et af slagsen. Vi skal nemlig tale om en mere end 100 år gammel mordsag, der involverede det finere borgerskab i Europa. Men inden vi når dertil, så skal vi lige hurtigt tale om noget andet. For hvis du har set med de sidste par gange, så ved du godt, at vi så småt skal til at sige farvel for den her gang her på kanalen. Og dagens video, det bliver altså den sidste. Og derfor vil jeg altså lige skynde mig at sige tusind mange tak, fordi du derude, I derude har fulgt med. Tak for alle jeres kommentarer og jeres likes selvfølgelig også, og idéer til emner osv. Det er jer, der har gjort kanalen til det, den er blevet til. Det har været helt vildt fedt at se og opleve den her rejse, vi har været på, fra vi startede med kun ganske få 100 følgere til, at vi nu er mere end 100.000. Det er altså, ja, det er dybt taknemmelig for. Og derfor så vil jeg altså også sige, ligesom jeg har gjort de sidste par gange, hvis du gerne vil have mere af den her slags indhold i artikelform, så smut ind på ildvid.dk eller historienet.dk, overvej at abonnere på nyhedsbrevene, så får du altså de her spændende historier, alt det her fede indhold, direkte i din indbakke hver uge. Så det kan jeg klart anbefale dig at gøre. Og hvis du har lyst til at se, hvad jeg render rundt og laver ud over det her, så overvej at følge mig på Instagram, og nu også TikTok, hvor jeg laver nogle videoer, noget kortere end det har været her på kanalen, men i hvert fald videoer, nogle sjove, spændende, skøre, måske endda også uhyggelige facts om den store hvide verden. Så hvis det lyder som noget for dig, så tjek mig ud der. Og hvis du ikke er til TikTok, jamen, så skal jeg også nok dele noget af det på Instagram en gang imellem. Men nu skal vi altså også til at videre. Vi skal til at tale om dagens emne. En historie om en mand ved navn Vera Gold. Tennis, lidt i hvert fald. Om penge især. Og så også om en bloddryppende kuffert, der afslørede en drabelig hemmelighed. Men hvem var Vera Gold så? Jo, han var faktisk allerede en ret kendt person. For det første så var han en del af overklassen. Han var irsk overklasse. Og så var han et stort tennistalent. Så stort et talent, at han havde vundet det irske mesterskab og var nået helt til finalen i Wimbledon. Den kun tredje Wimbledon, der nogensinde var blevet spillet på det her tidspunkt. Men i finalen, ja, der tabte han så til engelske John Hartley. Og det her nederlag i Wimbledon-finalen kom han så aldrig rigtig over. Efterhånden så sev hans tenniskarriere lidt ud, og han søgte i stedet trøst i alkohol og stoffer. Han sørgede dog for stadigvæk at holde en pæn facade udadtil, og i 1883 der mødte han en charmerende fransk kvinde ved navn Marie Girardin, der arbejdede som dameskrædder. De to de giftede sig, og i en årrække der levede de lykkeligt, men de havde begge to dyre vaner, så pengene de blev hurtigt brugt, og regningerne hobede sig op. De gjorde så det flere gange, at de lånte penge af rige venner og bekendte, og når de så skulle betale dem tilbage, ja, så gjorde de det, at de flyttede til en ny by, for at undgå at betale pengene tilbage. I 1907 der tog de så på casino i Monte Carlo, sammen med alle de andre rige og adelige og så videre, der nu plejede at besøge casinoet i Monte Carlo. Marie hun mente nemlig, at hun havde et system eller et trick, en plan, som gjorde, at de havde nemmere ved at vinde ved spillebordene i casinoet her. Det viste sig dog ikke at holde sådan rigtigt, og snart var de løbet tør for penge igen. Her var det så, at de mødte en velhavende enke ved navn Emma Levin. En dansk kvinde, hvis afdøde svenske ægtemand havde efterladt hende en større formue. Hende lånte de også penge af, men da de penge også slap op, ja, så måtte de jo stikke af igen, som de havde gjort så mange gange før. Men den gik altså ikke den her gang, for imens de var i gang med at pakke, ja, så bankede det på døren, og her stod Emma Levin, der ville have sine penge tilbage. Ja, det var lige lidt baggrundshistorie for Vera og Marie Gold. Men den efterfølgende dag bliver en stor mistænkelig kuffert fundet på jernbanestationen i Marseille. Chefen for bagagehåndteringen opdager, at der drypper blod ud af kufferten her. Han kontakter politiet, og da de åbner den, finder de et parteret kvindelig heri. Og for at det ikke skal være løgn, så står Vera Golds navn faktisk på kuffertens navne- og adresseskilt. Og kort efter, at politiet de læser Vera Golds navn på navne- og adresseskiltet på kufferten, ja, så bliver han og hans hustru Marie altså arresteret for mordet. For liget i kufferten bliver identificeret som, du havde måske allerede gættet det, enkefruen Emma Levin.
under den efterfølgende ransagning af parrets lejlighed, der finder politiet så en hammer og en sav med blod på. De finder blodspor, og de finder også en paraply, der har tilhørt fru Levin. Først afviser parret enhver skyld, men i takt med, at beviserne ligesom hober sig op, ja, så begynder de i stedet at ændre forklaring. Først fortæller Gold, at Levin hun var blevet skudt af en jaloux elsker, men da den ikke rigtig holder, så skifter han forklaring igen og siger, ja, det var godt nok ham selv, der var kommet til at slå hende ihjel. Men det var i fuldskab, fordi hun var kommet og havde forlangt at låne penge af ham. På trods af flere forsøg på at bortforklare det her, ja, så bliver både Vera Gold og Marie Girardin dømt for det her mord. De modtager også begge hårde straffe, blandt andet fordi de under retssagen indrømmede, at de havde opbevaret Emma Levins lig i badekarret natten over og parteret det for at skjule forbrydelsen. Maries fattede og rolige optræden under retssagen giver også dommerne det indtryk, at hun ligesom har været arkitekten eller hjernen bag rovmordet. Og derfor så idømmer de hende altså dødsstraf. Straffen her den bliver dog appelleret kort efter og ændret til livstid. Vera Gold han bliver deporteret, altså han bliver simpelthen sendt ud af landet til straffekolonien Devil's Island, altså Djævleøen i Fransk Guyana. Og her der begår han altså selvmord mindre end et år efter han ankommer, 56 år gammel. Marie Girardin hun kommer i fængsel og tilbringer de sidste år af sit liv i fængslet i Montpellier, hvor hun dør af tyfus i 1914. Ja, det var altså historien om den blodige kuffert, der afslørede mordet på den danske enke Emma Levin, og ikke mindst også afslørede hendes mordere. Jeg håber, du nød dagens video, og så håber jeg selvfølgelig også, at du har lyst til at kylde et like efter os. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og så er vi jo faktisk nået til vejs ende for dagens video, men også for kanalen her. Og jeg håber, at det her det ikke nødvendigvis bliver et farvel, men måske et på gensyn, og at du har lyst til at følge med på Instagram og nu også TikTok med de små videoer, jeg laver der. Og hvis du kunne tænke dig endnu mere illustreret videnskabsk indhold, så synes jeg, du skal tjekke hjemmesiden ud, som jeg allerede har nævnt. Illustreret videnskabs hjemmeside, historisk hjemmeside. Der er der en masse fedt indhold at komme efter. Men nu tror jeg heller ikke, jeg kan stå og træde vandet særlig meget længere. Nu er der vist kun tilbage for mig at sige, som altid. Og for sidste gang, tusind mange tak, fordi du har set med. Jeg håber, vi ses.